Det her er historien om min bygger. Og her er der plads til alle. Midt imellem høns og hestepærer bygger vi kaninpaladser og overvinder hverdagens strabasser. Og os, der går her, er alle sammen noget særligt. Bertram og Frederik er bedste venner, og de elsker alle slags dyr. Årets hestene kan man altid finde Cassandra. Hun er en af de store hestepiger. Byggerens troldmand hedder Lukas. Han ved alt om magi og kan spå om din fremtid. Og så er der mig. Jeg hedder Emma, og heroppefra følger jeg med i alt, hvad der foregår på Byggeren. Velkommen til Byggeren. Vi fyrer den af hver dag på Byggeren. Vi har det sjovt på Byggeren. På Byggeren er der kun plads til én hane i hønsegården. Hvor var det godt, I ville hjælpe med at slagte hanen? Det er en ganske særlig dag for vennerne Bertram og Frederik. I dag for første gang skal de slagte en hane, som de selv skal spise. Hej hane. Hvorfor har den åben mund, Frank? Det er fordi, den er nervøs over at blive holdt, tror jeg. Ja, når den skal slagtes. Så går vi derover, vi har gjort klar herover. Så, hane. Du skal altså lade livet. Øksen er slebet, og drengene skal nu for første gang se en hane blive slagtet. Så hugger vi hovedet af hanen. Nu får du blod på mig. Ramte jeg dig? Ja, der sprøjter blod på mig. mig. Det gjorde der. Frede, har jeg blod i hovedet? Nej. Har jeg? Nej. Det ligner, den stadig kan leve ved den smage. Hanen har mistet sit hoved, og drengene er spændte på, hvordan den vil smage. Det føles lidt underligt, vi skulle spise den der levende hane, hvis hovedet ligger lige her. Men jeg tror, det kommer til at smage godt. Det tror jeg også. Men det ligner, den sover. Den ser sød ud. Bertram og Frederik tager ud for at fortælle nyheden til den hane, der nu er alene tilbage på Byggeren. Goddag med dig. Vi har altså slagtet dit ven. Er det okay? Ja, de var altså alligevel oppe at slås om hønerne. Nå, herr Hane, så har vi altså slagtet din fjende. Det er okay? For Cassandra er træning i dag mega vigtig, fordi hun gerne vil gøre det rigtig godt til sommerens springstævne. Vi plejer altid at have 2 kombinationer, fordi vi har kun én, fordi man kan ikke komme. Nej, jeg mener ikke de der 2. Jeg mener den der og den der. En ting Cassandra og pigerne altid kan blive enige om, er, at det er fedt at springe. Vi skal starte på 40. Ja. Hvor højt er det? Nummer 2 hul. Det er egentlig pænt lille. Ja, men vi starter altid med kryds i opvarmning. Altså, den kan gå over, Simone. Skal vi gå ned og skifte? Ja. Maria er den voksen, der tager sig af hestene. Hun passer også godt på pigerne og hjælper med at blive bedre til at ride. Kommer I skråt igennem på den grønne lyserøde, og så kommer I rundt på langsiden og skråt igennem på den gule. Det var min fejl. Hvis vi tager den samme bane en gang til, ved du den så rigtigt? Ja, det er lang side, så er det budspor. Lang side, skråt igennem budsporet, ikke? Nej, nu gjorde jeg det igen. Jeg glemmer altid banerne. Selvom jeg lige har set mig, lige har vendt den i hovedet, så glemmer jeg det altid. Mens Cassandra ærger sig, springer veninden Fiona en fejlfri bane. Nu skal vi have den plukket, jo, så den kan komme i gryden. Nyheden har spredt sig, og en masse byggerbørn har samlet sig for at hjælpe med at gøre hanen klar. Prøv at se her. Må jeg få tage en? Du tager vi det grove fjer her først og smider væk, ikke? Dem vil vi godt have.
Jamen, du kan tage dem bagefter måske. Men så bare lige for... klamt ud. Nu skal vi have den plukket. Det ikke også? lyder også klamt. Ja, det er godt. Prøv at hive det lidt bagud den vej. Sådan her. Sådan der. Der er mange her. Frøer. Må man prøve? Okay. Ja. Hvor tror du? Men ja. Skal du prøve? Skal du prøve at hæve døren af dem? Jeg tror meget godt. Kom her. Du har jo aldrig prøvet det før, Frederik. Du kan da også prøve. Ja. Nå, hvor godt. Også et stopur på? Ja. Prøv, skal du tage fat her, så hiver du den her vej bagud. Skal du, hvis man hyrer den anden vej? Jo, så er det lidt sværere at hive af. Med hjælp fra drengene og de andre børn er hanen nu plukket færdig. Så, nu skal vi ind til godterne. Kommer der til at lugte en lille smule? Det er lorten! Prøv lige sådan her. Herinde, der er altså super lækkert og varmt. Det er Visse, vasse. Inde i den her, det hedder krosen. Der går de og samler småsten op på jorden. Og så når de spiser korn, så virker det ligesom en mølle. De maler alt kornet. Prøv at røre, det er jo ikke en korn og noget grønt, de har spist. Kunne du godt tænke dig at prøve at smage de her ting? Altså den her laver vi jo om til suppe. Til suppe? Ja. Vi koger den sammen med nogle urter og sådan noget. Hvad med dig, Frederik? Ja. Kunne du godt tænke dig at prøve at smage og spise den så? Kun suppen. Kun suppen. Det er en speciel trylledrik, jeg har glædet mig til at lave. Troldmanden Lukas skal sammen med sin lærling Hannibal eksperimentere og smage på en hjemmebrygget, magisk elixir. Den kan give kræfter til lange ture, giver held, og så er den god for livet. Hvad skal vi så nu? Vi skal ud og finde ingredienser. Vi skal bruge drøbhjerter. Hvad for en drøb? Drøbhjerter. Vi skal også bruge, juleroser, klokkeblomster Klokkeblomst. og løgblomster. Skal vi gå ud og finde dem? Ingredienserne er fundet og skal nu brygges sammen. Men hvordan kommer trylledrikken til at smage? Og kan den overhovedet drikkes? Først putter vi hjertedrøben i. Okay. Så putter vi løgblomsten i. Så putter vi klokkeblomsterne i. Klokkeblomsterne. Så putter vi julerosen. Yep. Nu putter jeg vand i. Nu skal jeg sortere det fra. Okay, jeg vil hellere ikke have en blomst i halsen. Nu vil jeg stikke et magisk kniv ned. Hippie. Start auf. I big. Drikker den lille glas, skal man godt sige. Skal jeg drikke det hele? Ja, jeg drikker det hele. Vi drikker på samme tid. 3, 2, 1. Den smager af sommer. Cassandra er ikke tilfreds med sin spring i dag. Drømmen om at gøre det godt til springstævnen virker derfor lige nu rimelig langt væk. Synes du virkelig, det var så dårligt? Ja. Så har du altså ikke et realistisk billede af, hvordan tingene har været? Hvad mener du? Hvad? Hvad mener du? Sådan som jeg så det, synes jeg, det gik rigtig fint. Jeg forstår godt lidt den der skuffelse. Jeg kan huske, jeg havde den også selv, du ved, når jeg havde undervisning på min egen hest. Selvom det havde gået rigtig fint, og så man lige fik et par dårlige spring, så er det ligesom det, man kom til at fokusere på. Og det tror jeg nogle gange, man skal passe på med, ikke? Men
men du har høje krav til dig selv. Ikke? Jeg ved ikke, om jeg har. Det synes jeg, du har. Hvis du forventer, at det går perfekt første gang, du springer hende, så synes jeg, det er høje krav. Det er jo fair nok, hvis det er den oplevelse, du har, så den oplevelse, du har. Jeg synes bare, at jeg vil fortælle dig, at det er overhovedet ikke sådan, jeg oplevede det. Nej. Jeg kan godt se på dig, at du var skuffet. Ja. Men jeg synes faktisk, du klarede den rigtig, rigtig fint. Jeg vil overhovedet ikke være utryg ved, at du skulle springe hende. Jo, tag lige en hel runde mere. Så slipper I. Det dufter i hvert fald lækkert. Der er jo urter i. Og løg og gulerødder. Men er det egentlig med hanen, der er suppen, eller kødet? Ja, først så koger man. Du så, vi kogte jo hanen først, ikke? Så det der vand, der kommer, det bliver til en suppe. Lige om 2 sekunder, så øser vi op, ikke? Duften har tiltrukket mange nysgerrige og sultne børn, der står i kø for at smage hanen. Hvad mere? Værsgo. Spænd begge hænder. Det er nemmere. Så får den ikke vælter. Au. Så balancerer du afsted med den, stille og roligt. Han er god. Nu har vi prøvet at slagte en hane i dag. Hvad tænker I, er der andre dyr, man kunne spise her på Byggeren? Kaninerne. Kaninerne? Var det et forslag? Men man kan godt. Hvad så, Frederik? Hvad er din livret? Stegt flæsk og persillesauce. Den er lækker. Hvad med dig? Hvad er din livret egentlig? Boller i kaj. Boller i kaj. Okay. Men hvad tror du, bollerne er lavet af? Der tror jeg kom til at sige noget forkert. Vil du boller i kaj? Hvad tror du, man laver bollerne af? Gris. Nå, af en gris? Det var kun nogle af historierne fra min bygger. Jeg kan fortælle jer mange flere. Se med i næste afsnit, hvor Lukas spår om Hannibals fremtid. Romance. Hør, hvad Lukas ser i kortene om Hannibals kærlighedsliv. Du kommer til at kæmpe hårdt for romance. Nederen. Det er også i næste afsnit, at du kan se Cassandra vise den nye ridepige Ditte, at hestepærer ikke flytter sig selv. Alle de lorte, du kan tage, dem tager du. Men det er ikke altid lige nemt at ride, for når man skal, så skal man. Der har også været stor bolledag på Byggeren, og i næste afsnit kan du se Frederik og Bertrams nyfødte kaninunger. Er der 5? Ja. Okay. Nu står drengene over for deres livs sværeste valg. Så skal du vælge de 2, du helst vil beholde. Skal det blive ældre, før du afliver? Nej, det skal helst være en uge, ikke? I dag? Så må du vælge Bertram. Hvad for en af dem skal leve, og hvad for en skal du? Vi ses på Byggeren. Vi fyrer den af hver dag på Byggeren. Vi har det sjovt på Byggeren.